Hej så alle sammen. I dag der sidder vi simpelthen inde på strandet, endnu en strandet episode. Og i dag der blev det simpelthen, det blev mørkt nemlig. Og det kommer til at være lidt, jeg ved ikke hvordan det kommer til at blive, men jeg vil nødt til at fortælle en historie. Og det er altså mig og Christian det her, og jeg sidder på main, og I kan godt se, der er noget forandret. Vi har ved en ord. Jeg har en historie på det, men den her video, den kommer også til at blive sådan lidt rundvisningagtig, at vi lige går rundt, hvor jeg ikke sådan fortæller, måske kan jeg godt lige sige, at, hvad det er, det, men jeg fortæller mest om historien. Men må det ikke også, der lige bliver tid til at fortælle, hvor det er, hvad vi har rundt, hvor vi går rundt. Jeg har simpelthen 5 Sigmod på, hvis I kunne downloade den, så jeg havde bare 5, og så Sigmod. Det er fordi heroppe i Nora, der jeg vil ikke sige, der er meget PvP, men det er virkelig, godt, hvis man har en mod, hvor man kan se sin durability på sit armor, og hvor meget man har på sine potions, altså hvor lang tid man har på dem. Ja. Så vi kan se, at Nora, han er ikke oppe i, han er ikke oppe i Nora, det har jeg en forklaring på. Ja. Altså det startede med, at jeg havde 50 mil, jeg havde 50 mil, og jeg skaffede sådan penge til Nora, fordi jeg tror Nora han var ikke, jeg tror han var i skole der, og jeg skaffede sådan ok mange penge, eller var han et eller andet sted, han jeg kan ikke huske det. Jeg skaffede så meget kaktus til ham, fordi han ikke lige var hjemme. Skaffede også en del paletter, og mig og Nora, vi havde en masse armor. Vi havde en masse armor, som var meget værd. Altså, vi havde mega mange på EV. Gætter på en 10-15 stykker på det sæt. Og ja, det solgte vi så, fordi vi havde ikke så meget at bruge det til. Fordi vi tænkte ikke, at vi skal PvP så meget, fordi der ikke er så lang tid, at vi kan ringe op til. Nora, han havde 21 mil der, og vi tænkte nok, at man ikke får hurtigt penge til ham, nu når jeg havde 50 mil. Jeg skaffede så en masse kaktus og paletter ved hjælp af mit, eller vores armor, som jeg solgte til et spark, hvor jeg så fik en masse kaktus og paletter. Det var sådan, tror jeg, det var 2,5 double chest og over en stack paletter. Det er sådan starten-agtigt, kan man kalde det. Så dagen efter, så går jeg sådan rundt og pvp'er med mit sidste armor, og det er ikke engang fuldt brudt EV. Og jeg går sådan lidt rundt, og jeg går så over til en, der hedder Woods Gaming. Han har ikke nogen rank, så jeg gik over til ham, bare lige for at se, hvad han lavede. Jeg havde ikke så meget lavet. Og så tænkte jeg, om der kunne være nogen, der kunne pvp mod det over. Og det var der så. Der var Skavetakkers og en, der hedder Fartmum. Og Woods Gaming var der selvfølgelig op, men han var low, så han gik ind i sin normale hytte. Og jeg prøvede så at få Fartmum og Skavetakkers. Men det gik ikke så godt. Jeg døde desværre, og jeg venter sådan lige lidt, fordi jeg er i gang med at se nogle YouTube-videoer. Og jeg har på besøg med en af mine venner, der hedder Oliver. Og ja, og der er... Vi sælger YouTube-videoer, noget der hedder Sang i virkeligheden, og når vi er færdige med det, er jeg ikke AFK længere, og jeg står stadig i spawn. Så kunne jeg ikke huske, at jeg havde 50 mil. Det går ikke helt op for mig, og jeg ved ikke, jeg kan ikke huske det, at jeg havde 50 mil. Og det er selvfølgelig lidt irriterende. Og ja, så vi skal lige væk her. Vi skal væk. What, han er hurtig. What, nej. Jeg dør garanteret. Hvor jeg bugger, mand. Vi går lige ind i min hytte.
Og ja, vi var hvor kom vi fra? Jo, det hele. Jeg kom der fra Spawndag, og jeg står så og jeg tror ikke, det her det er blevet sin rundvisning, fordi alle kan bare en. Jeg kan lige se en stemtæk der. Ja, han går nu. Men jeg står så i Spawn, og vi er færdige med at se sang i virkeligheden. Og ja, der kommer vi så ind igen på serveren, og vi står stadig i Spawn. Jeg går så op, og jeg kan ikke huske, at jeg havde 50 mil. Jeg glemte det fuldstændig. Og så lægger jeg ikke mærke til, at jeg lige... Altså, jeg slår bare ud i luften, og så rammer jeg rank opskillet. Og det er jo selvfølgelig mega træls. Og det er ikke... Jeg ved ikke, om det her det er en... jeg tror gang, det er en undskyldning, men det var faktisk det, der skete. Og så I ikke tror på det. Men Noah, han tror på det, og det er jeg meget glad for, fordi det er rigtigt. Og det kan jeg ikke, altså det kan jeg for at sige det rent ud, det kan jeg ikke gøre for, at det sker. Og jeg er meget ked af det der skete. Så det var sådan den historie. Og jeg skrev så til Noah, at jeg kom til at rank up uden ham. Og men heldigvis havde jeg skaffet alt det kaktus til Noah, som han kunne sælge. Men Noah han var simpelthen ikke lige online der jo, fordi han var til et eller andet, og jeg kunne desværre ikke få et svar fra ham inden klokken, eller faktisk dagen efter her. Og det er så den her dag, hvor jeg får svar fra ham, og der skal han så rippe mig. Og jeg spørger så, om han kan tilgive mig, fordi selvom det jo ikke var med vilje, og han siger så, ja, det kan jeg sagtens, og han troede på mig. Og det var jeg virkelig glad for, og det virker sådan, hvis jeg gider ikke sådan at derank, fordi... Jeg gider ikke sådan at derank, fordi så skal jeg bruge så lang tid på igen, og jeg var rigtig meget inde. Jeg tror, altså man kan skrive skråstreg on-time hernede. On-time, der står 10 dage, altså 24 timer, det er en dag, og 24 timer, altså... Hvis jeg spiller han i en time, så tæller det med. Det er ikke noget med, hvis jeg bare kan logge ud, og så tæller timer med. Jeg var en anden i 10 dage, og jeg tror nok, det er sådan... Jeg har brugt i Duro, det er nok 4 dage, og jeg har brugt de andre dage på Kara, Bertha og Atalia. Jeg var ikke så lang tid i Atalia, så det gælder sådan set ikke. Ja, men det var så den historie, og det... Jeg vil sige meget undskyld til jer, at jeg, altså mig og Noah ikke fik filmet rank up, men ikke han filmede, hvis han skal rank up, eller han ikke synes det er i orden, at jeg kom til at rank up. Det er op til ham. Det skal jeg ikke begynde at snakke om. Det er nok ham, der selv træffer det valg. Og jeg vil tage den her på mig, og det her det var min fejl, og det var ikke nogen andres, og det vil jeg virkelig undskylde for, fordi jeg vil ikke bare rank op uden at filme det. Jeg synes, at vores seere skal se det, ja, hvis vi rank op. Altså, hvis der var den mulighed, at jeg kunne blive sat tilbage til du, og så få 50 mil igen. Så det vil jeg meget gerne. Men mig og, som I kan se, Jeppe, jeg tror også, vi er begyndt at team. Han rankede også op, fordi han havde aftalt det med Selina og en, der hedder Ras. At de rankede op, og så kunne de gøre det klart og alt det. Ham timer jeg i gang med. Jeg timer faktisk med Jeppe og Selina og Rast igen. Men mig og Jeppe, vi snakker om, at vi kan lave et kisrum og farm. Og så når Nora kommer, så kan vi være tre, hvis det går. Så det her, det var en lille rundvisning, men der kommer selvfølgelig en video med en ordentlig rundvisning, hvor sådan en som Ralden ikke løber efter mig. Så ja, men mange tak, fordi I så med i den her video, og jeg håber, I forstod den her historie, og det var selvfølgelig ikke meningen, at jeg gjorde det. Det er altså min skyld, det her. Så jeg håber, I nåede den her video. Hej hej.